It's my boyfriend. It's not your boyfriend. He's mine. Det er Hellestorm, mand. It's my boyfriend. He's mine. Okay, så må jeg igen. Der vi skal høre Kaldte Kærlighed. Nå, vi skal høre... Nej, ikke Kaldte Kærlighed. Den har jeg en video af, ikke også? Men siger, hun lå ud... Hellestorm lå ude på en fucking vej før. Se, Martins korridor. Nå, det ligner... Hvad så helvede? Stevie, vi skal ikke høre lidt bøsse musik, vel? LOC, min bare røv. Nephew, bøsse. LOC, ad. Så vi tog de første kærester på månen. De første kærester på månen. Min gamle lærer, han mente månen, det er på Bornholm, og det er det også. Der er sådan en kapital eller noget lort, der hedder det. Du være de første kærester på månen. Wow. De første kærester på månen. Det så ude de skulle være 2 sekunder. Vi skal lige have den forfra, så vi kan få hele teksten. Ja. Det var bare så ung. Og jeg ved, vi skulle være de første kærester på månen. Vores himmelrum var lige nu og her. Så vi har det gående. Ud. De skulle være de første kærester på månen. Ud de skulle være. Oh. De første kærester på månen. Nu er så klog. Jeg ved, vi skulle fast. At vi kunne gå på vandet. Vores drejebog. Vi skriver det lige hast. Det ene ord to, det andet. Jeg troede, vi skulle være de første kærester på månen.
Uden skulle være. Wow. De første kærester på månen. Ham som siger super. Solen. Ja. Og tilbage til. Alting starter igen. Kom så sammen. Nye staderne. Fucking metal, man. Ja, man. Det er sidste roligt. Det kan jeg stå på morgenen. Okay, den her psykopat-ting, den er dedikeret til A51 på Travian, ikke også? Vi smider den ind på off-topic, ikke også? A51 på nu. Ja, det var alle stop, ikke også? Det kan jeg stå på månen.